Hej, det er Flipper, og velkommen til Miljøsknæ. Vi skal om Vejles, ikke Vejles, Food Champions Awards. Jeg gik 16-14 på den account, og jeg gik det samme på min tredje account, der har jeg ikke filmet. Der kommer også en reward video ud i morgen senest, hvor jeg også optager en reward video på min second account. Nu skal vi åbne på min main account, så ja, lad os komme ind til det. To playback, og der kommer en masse ting i packs. Lad os se, hvad der kommer til tekst, før vi kigger på det her. Så går vi og kigger på nyheder. Der kommer mange af de gamle kort i tekst. Ribéry, Ronaldo, Kanté, Ginola, Di Natale, alle de gode, og så er der stadig. Så er der stadig O2 Final, alle de der i tekst også. Lad os se. To playfix. Tofis Plus, din Ola, velkommen. Pepe, vi tager ham til foder. Altså, det gør vi. Ja. Anden playpick, kan vi få en shift til. Gerne noget sygt godt. Vi tager ham her for foder. Så tænker jeg, at vi laver 10x85, så er også på videoen. Så måske nogle playpick, får vi se. Lad os se, hvad der er i packs. Jeg tror da ikke, der er de der birthday og... Er det ikke det? Altså hvis vi får 100k, så åbner vi den her, men det er ikke sikkert, vi gør det. Nå. Lad os se. Jo, der er stadig alt det der gode. Fuldt, fødselsdag, alt det der. Nå. Så skal 100k. Lad os se, om vi kan få en special card. Ronaldo, Team of the Year. Eller ikke, hvad hedder den, chef. Kom så, please. Special card. Få en Team of the Season. Neymar. Og Neymar ikke faktisk med. Fuck er det. Og kan finde en stil. Den går ikke på noget. Og en inform. Hvor meget går han her for? 44 gold, 100 gold for. Men har man brugt ved TSBC'en? Kvistler de to her. Ikke det bedste. Yeah. Vi sparer op til den der pack der, og vi går, når den udløber. Har du 100 gold pack? Hvornår udløber den her? Udløber om 6 dage, så ja. 100 gold. Hvis vi får en af de helt dyre, så sælger vi dem. Kom nu. Please spil kort igen. Okay, for vinderen, hvor der kan godt lægge special kort bagved, det gør det sikkert ikke. Det gør det ikke. Masser af rare. Nå. Det var ikke wave. Jo, 53 kunne fange var, men altså ikke. Mangler rigtig mange coins for at kunne få den der. Lad os se. Der er kommet en ham herude. Det er ikke kommet noget vist ud. Nå. Der er 10.85. Tænker vi laver. Vi kan godt lave den, for vi har både en inform, vi har fået nogle rigtig gode følge, vi kan bruge. Så lad os se, så kan vi lave 82 flipping for resten. De er stadig booster, tror jeg. Jeg tænker, at vi smider en pv ind. Jeg tænker, at vi smider også lige ham herind. Den går i hvert fald rimelig meget op. Så en Kai Havertz. Tænker, at vi godt kan bruge en Pepe. To af dem, så er det Pepe. Ingen gang nok. Hvem skal vi så smide ind? Skal vi smide en... Ved du hvad, Lodi? Kommer vi lidt til at bruge. Stedet med dig. Den giver også kemi. Den giver heller ikke engang nok. Okay, vi skal have et højt rettet kort mere ind. Hvad fanden kan vi ellers indsende? Lito. Ah, når vi har selvfølgelig ham, det er Dill også. Ham kunne vi sælge, men det gik da ikke. Ham putte vi i stedet for Smeichel. Så har vi den. Mangler vi to kemi. Minus 5. Okay.
Finja. Nej. Nå. Hvorfor? Ham der indenfor, hvad går han for? Hvad har man givet sig selv, så? Han går for 30k. Ved du hvad? Prøv at få ham solgt. Spar så den der pack der, så åbner jeg den i en video. Ja, det er det, vi kan ikke, vi kan bruge. Han har en Cesoro. Han gik i links. Den giver jeg selvfølgelig, ja, Peppe, og så smider han herhen, så burde den være der. Minus 3. Nå, den tager lidt længere tid, end jeg lige regnede med. Så lukker min kontrol også død med strøm, så det er jo perfekt. Jeg får også en M&M på besøg, så jeg skal også lige skynde mig med at optage den her video her. Plus 3 vurdering. Vi kan godt, jeg havde nu, at være med at sende Lodi, men så hvis man der kan ind, hvad så? Plus 8 i vurderingen. Så mangler vi simpelthen vurderingen. Så skal vi bruge ham her også. Ja, det er så rimelig irriterende, det her. Okay, plus 4. Den falder ikke, og så skal jeg se, hvis vi sætter ham herind, om det så er nok. Ej, vi skal bruge Lodi også. Mangler vi én fucking kemi. Mangler én fucking kemi nu. Det, okay, hvis vi smider ham her, så giver den plus 11 kemi. Og vi har den nu. Død. Så har vi lavet den med 10x85. Han har solgt 60k. Ja, han er ikke, er han solgt? Nej, ikke nu. Nå. Hvis bare sidder den der, så må vi se. Nå, please. Noget fint foder. 10x85. Touch. Et eller andet. One touch. Messi. Men det går så vidt. 94. Vi kan bruge ham, fordi det er serie A. Please. Masser af touch. Antipilli. 98. Varane. Endnu en touch. Masser af højt rated. Det tager vi sgu. Det er sgu ikke helt dumt. Og han skal jo med, ved hvad? Vi åbner sgu en 25k park. Nu ved jeg godt, nu får vi ikke ham der, men vi får en onboard. Det var dumt, men nu får vi ikke den anden park lige forløbet. Men nu laver vi en masse 2-fis plus opgraderingspacks. Og så fik en masse. Fik Antipelé. 98 rated. Altså det kan noget. Det er ikke din ordre eller noget, men så. Er han stadig, er det stadig ude i 82 plus player pick? De, ej, de er stadig ikke ude. Nej, de er ikke ude nu. De er væk, de der 82 plus player pick. Nå. Så
må vi se, om vi kan lave noget andet sted, for som er også godt. Kan vi lave et 86 volt playpack eller Bundesliga kampetaske? Eller vi laver den her. Hold. Ja, så laver vi et CA-hold måske. Det vi gør, det er, at vi smider de her to ind her. Så har vi har lavet Diaz, så jeg ved ikke, om vi skal smide Diaz ud, smide ud af. Hoffmann. Det burde godt kunne gå op, det her. Masser af 93 rated. Bare et 84 rated hold. Jeg ved ikke, det er wave, det her. Prøv lige en lidt sjældne her, men det var også fint. Så bruger vi 84 rateren. Nu har vi den allerede, så skal vi se, vi kan nok godt downgrade en eller anden. Hvem har vi her? Defensive. Kan vi godt bruge ham her? Det kan vi godt. Så kan vi godt downgrade. Skal bare lige have lidt mere kemi. Bare lidt mere kemi. Fik også De Jong 87. Vi tager Syle, tænker jeg. Han linker jo også. 8 i kemi. Sådan har vi lavet den. Så det der ind. Jeg ved ikke, om vi bruger en 95 på det 12. Eller en... Jeg ved, hvad hedder den så har. Er det WF? Find ud af. Lacazette. Vi tager Lacazette. Det, jeg ved ikke, om det er WF. Vi tager i hvert fald Lacazette i hvert fald. Og i hvert fald, det er slutningen på videoen. Hvis du kunne lide den, så smid et like og subscribe, hvis I er nye. Og så ses vi bare med i næste video. Hej hej.